Næste opgave handler om stamfunktion. Vi har funktionen f(x), og vi får at vide, at f(x) har en stamfunktion stor f(x), og at den går igennem punktet 0,2. Vi skal nu beregne f(x). Og der skal vi huske, at e i x'te, når man integrerer e i x'te, altså finder stamfunktionen, så er det det samme. Det er så nemt, så vi skriver e i x'te. Vi skal nu integrere 10.